Jeg har tredje outfit på, og det er den her. Velkommen! Satan! Klokken er 9 om morgenen. Der sker nogle spændende ting i dag. Jeg skal først ind og have lavet negle. Og så ikke nok med det. Jeg skal se mit tøj i dag. Jeg har lavet en kollektion med Unmi. Og jeg glemte helt at sige, at jeg går simpelthen live i morgen på min YouTube-kanal. Så jeg håber, I alle sammen vil gå ind og se den. Mit tøj bliver lanceret nemlig i morgen klokken 12. Og ja, jeg glæder mig helt vildt meget, og håber, I kommer alle sammen ind på livestream og ser med. Jeg glæder mig så sindssygt meget. I skal glæde jer til at se det. Jeg ved ikke, om jeg skal sige, men det er reklame for egen kollektion. Det bliver bare så godt, jeg glæder mig så meget. Men nu skal jeg lave noget morgenmad, fordi jeg er sulten. Jeg føler, hver gang jeg skal filme i køkken, så er det bare sindssygt rodet. Så jeg skal have noget rugbrød. Jeg har lige ved at gå med Louis, og det var så varmt udenfor. Jeg tror, det er 22 grader eller andet. Så jeg er blevet til at skifte til en top. Der er faktisk et travlt, for jeg skal nå en bus, så jeg har faktisk ikke engang tid til at stå og snakke her. Nu tager jeg simpelthen afsted. Hej, hej. Hej, baby. Så er jeg hos Nana, og hun har sørget for iskaffe her. Lækkert. Og så skal jeg have lavet min negle. Jeg tænker, vi kører noget blåt i dag, men jeg er ikke helt sikker. Og det er seriøst 22 grader herude, og så jeg sidder her med bare ben og... Hvad sidder du her for? Hej, Nana. Hej. Så er jeg done med min negle. Den her blå farve med flammer. So beautiful! Så jeg mødtes med Sara, og vi sidder på Café Norden og får en lille limonade, og du får en kæmpe iste. Hvad sagde du? Baguette? Baguette. Det er selv baguette. Baguette. Det er sgu da brød. Det er så dumt, du er. Den er i hvert fald lidt større end min. Men det smager dejligt. 75 kroner for sin lille en. Cheers. Det er godt nok mørkt. Sofia er kommet med mit tøj. Ej, det er så spændende. Sneak peek under en pose. Vi er kommet til Frederiksberg Have, og vi har fundet det her. Jeg har fundet det her vildt flotte. Jeg har fundet det her vildt flotte spot, hvor jeg tænker, det kunne være vildt cute at sådan stå her-agtigt eller et eller andet. Oh my god, oh my god, oh my god. Hvordan skal jeg den her på med min hue? Jeg tænker at tage den her grønne kjole på, fordi at det kunne, ja, yes, fordi det sådan matcher lidt med det grønne. Den prøver vi lige. Jeg har fået kjolen på. Den er så flot, altså. Nu skal I se det andet sæt. Jeg er selv helt vild med det. Første er den her top her. Den her vildt cute blå top. Og til den her tennis nederdel. Det er i hvert fald et vildt cute sæt, synes jeg. Jeg er lige vildt sløjt. Nå, er det bundet, hva'? Jeg er ikke lige bundet, sløjt. Jeg kommer her assistent i dag. Her, assistent, tag lige min jakke. Så sådan her ud. Ej, det bliver en ind. Oh my god, this is so cute! So cute! Nå, måske skal jeg lige fjerne. Risky business det her. Jeg har tredje outfit på, og det er den her. Jeg lige købte den. Jeg har ikke skidt noget. Hold op. Jeg ser også risky business, og jeg håber ikke, den er gået i stykker. Den er sådan lidt... skærmen. Nå. Tredje outfit, det er den her lille kjole. Vildt cute. Skide godt. Føler, jeg ligner sådan en stalker herovre, der bare filmer.
Så har Sarah mit tøj på. Hun er så bare lidt mindre end mig, så hun kunne godt lige bruge en mindre størrelse. Miniatyr her. Ja, nu skal vi tage flere billeder. Pia, kom lige hen, ikke? Nu skal vi lige se the team bag det her, eller? Assistent 1 og 2. Assistent 1 og 2. Vi er færdige nu med at tage billeder, en masse billeder. Der er forhåbentlig taget en masse. Rigtig mange. 5-10.000 billeder. Så der må forhåbentlig være et godt, tænker jeg. Ja. Nu er planen, vi skal ud og finde noget at spise, yeah. Et eller andet. Hygge, fejre, at vi har taget en masse gode billeder. Så husk at se dem på Instagram. Mit navn er Josefine Simone Dahl. Tjek det ud. Vi sidder på café og får lidt lækker mad. Får pasta her. Og du får tun. Vi deler faktisk også to. Sofia får lasagne. Day 2. Godmorgen alle sammen. Så det er simpelthen tirsdag i dag. Og jeg har tænkt mig at vlogge igen i dag. Der sker en masse spændende ting igen i dag. Jeg har haft den mest stressende morgen nogensinde. Men jeg skal hen og mødes nu med Ole. Hvor vi skal tage nogle billeder. Og så skal vi til... Jeg er så forpustet. Så skal vi simpelthen til Ole Henriksen event. Og så efter så skal jeg så ind og have taget shoot billeder med mit tøj. Det bliver en spændende og travl dag i dag. Og Louis han skal selvfølgelig have... en godbid, når jeg skal afsted her. Ikke Louis, du skal have en lille godbid. Fordi du skal være væk nogle timer, ikke? Det. Det. Nej, ah. Let's go. Og nu skal jeg virkelig skynde mig. Åh, søren da. Åh, det er lækkert, hva' sådan er det. Ej, jeg tager den ikke bare roligt. Shit, jeg fik lige dræberblivet der, kunne I mærke det? Ej, for satan. Tre, to, en, åben. Magic. Jeg skulle lige til at lave en god video her og kramme dig. Se hvem der er kommet. Ole Pian. Efter en masse kaos, og jeg ved ikke hvad, fordi jeg glemte helt, at jeg skulle have, hvad hedder det, taget test for at komme med til eventet. Der var lige lidt meget der. Men nu er vi her. Jeg ved ikke rigtig, hvor det er faktisk. Vi har lige taget nogle billeder, men nu står vi og venter på, at vi kan komme ind. Vi har fundet det. Hej. Ej, I sådan rigtig white alle sammen, så vildt godt ud. Ja. Lige sådan et omklædningsrum, så jeg lige tager. Ej, hvor hyggeligt. Hej! Ej, og så skal vi i dem her. Det er jo et luksus, det her. Vi har fået den her lille hytte, vi skal klæde om i. I nummer 9. Så er der produkter, og her er det Olivias. Og... min. Så har vi fået vores bikini på, eller jeg har i hvert fald. Det er langt siden, jeg har haft bikini på, så jeg føler mig lidt sådan... Ole Henriksen ind fra LA, som står på tårnet og lige om lidt skal hilse på jer alle sammen. Så tager du mit. Så giver I den gas. Så kan I mærke. Se, nu ved I, hvad der er, jeg prøver at fortælle jer, ikke? Jo. Velkommen. Jeg vil bare sige det. I ser alle sammen fantastisk godt ud. Ej, det mener jeg virkelig. Så smukke. Så har vi fået sådan her frugt, hedder det. Frugtpind. Så sidder vi i hot tub simpelthen. Det er så lækkert. Det er lækkert. Skal jeg heller ikke tage ind i kameraet. Prøv lige at overveje en udsigt her. Altså, det er jo sindssygt. Så hygger vi. Så hygger vi. Tusind tak. Hej hej til dig. Ja, hej til dig også. Så er vi kommet. Ej, er det mit tøj? Vent, er det mit tøj det her? Det er mit tøj. Hold da op, der er snacks og lige her. Ja, det er lækkert. Du går bare mok. Køb din yndlings. Det er min yndlings. Det er faktisk dem her, vi har lavet her. Nøj. Fix er her. Ej, de matcher. Ja. Det hele matcher her, som I kan se. Men jeg prøver at se mit ansigt. Jeg har ikke noget makeup på, fordi jeg har fået maske og sådan noget på. Så det skal jeg have på. Fuck, det smager godt. Nu skal jeg have lagt noget makeup, fordi at det her ansigt ikke har. Oh, bam. Meget naturligt. Det bliver skide godt, det her.
lige været ude at spise. Det er skiftet fra sommer til vinter. Så vi er lige blevet færdige med at spise, og vi frøs simpelthen for meget. Så var Ole og jeg, vi var sådan, vi har morgenkåber. Vi har taget morgenkåber på. Udover vores tøj. Og vi står ved Nørreport, og folk kigger på os. Håber I kunne lide den her vlog. Husk nu, at min kollektion kommer ud søndag. Og det er så lækker tøj. Det er så lækker tøj, og jeg synes helt sikkert, I skal tjekke det ud. Det er så fedt. Søndag kl. 12. Søndag kl. 12. Så går vi live, og jeg kommer også til at være der. Hvad er det her? Det er dit hår. Det er extended.